Halløj, og velkommen til. I dag, der laver vi en challenge, som jeg faktisk har lavet før, men vi switcher den lidt op. Og det gør vi, fordi jeg vil lave en fishing loot only challenge. Men den har man lavet før, fordi den lavede man i starten af det chapter, at alt det med at fiske, det kom. Men fordi harpungunen er tilbage, så har jeg mere lyst til at fiske, end jeg sådan ellers har. Jeg synes, det er træls at løbe, men fiskstanger gør det. Så vi gør det igen. Det, der dog er med den challenge som regel, det er, at folk kan bare abuse den jo. Fordi at man kan bare stå og fiske i alligevel, indtil man har virkelig, virkelig godt loot. Så vi switcher det lidt op og siger, jeg må fiske indtil jeg finder tre våben ved at fiske. De tre våben må jeg bruge. Hvis jeg ikke får en shotgun, så er det træls. Hvis jeg får en lever action, så må jeg lave den om til en, en charge, hvis jeg har lyst til det. Eller upgrade må jeg også godt, ja, men det skal være de tre våben. Og så må jeg også godt bruge harpunen. Jeg ved godt, den plejer man ikke må bruge, når man laver sådan en challenge, men fordi det har med fisk at gøre, så må jeg godt bruge en harpun. Og så må jeg selvfølgelig også godt bruge shockwave launcher, og hvad er det? Ej, nade kan godt være, vi siger, vi ikke må bruge, men ting, der ikke skader. Så kosten må jeg også godt bruge, ting til at rotere med og sådan noget, men ellers så skal våben, i hvert fald, det skal være fra fisk. Jeg må selvfølgelig også godt til normal healing og sådan noget, det er ikke sådan, at jeg skal spise fisk for heal, fordi så skal man sådan spare på det, og ja, det gider jeg ikke, det er ikke sjovt. Åh, nul våben. Let's go. Ej, men altså, dommer. Kunne jeg ikke få et våben også, eventuelt? Et våben! Let's go. Ja. Der kommer en mere. Hvorfor er man aldrig kan fight bare to? Man skal altid, fuckes andre. Jeg er ikke for mat, fordi jeg skal... Ej, jeg havde mig aldrig bare kan fight. Så kommer han tilbage. Her kommer han tilbage igen nu, ham der. Og så er de bare vennerne lige pludselig. Hvad fuck? Jeg er lige blevet teamet på. Lej, de er bare gode venner nu. Jeg er lidt i tvivl om det. Fordi da ham den ene, han smuttede væk, så kom den anden. Fordi jeg ramte ham lidt. Jeg tror simpelthen lige, jeg er blevet teamet på. Hvorfor er der 10 tønder her, men det er ikke eneste harpun? Altså, spil... Jeg ved ikke, om det er 10 tønder. Der er i hvert fald en chat. Tæt på. Nej, der er en. Nej. Det er træls, det der. Ja, yeah, selvfølgelig. Så tager jeg min egen måde. Jeg synes, det er et træls gjort spil. Okay, et våben. En lever. Og hvorfor skader den ikke mere end... Ej, jeg hader lever. Den er så lort, jo. Så tænker jeg, han AR. Jeg har jo ikke en AR. Jeg kunne fange en shotgun. Så burde jeg prøve at bruge den. Okay, det er fint. Det er en shotgun også. Se, det er sådan noget, det sidste, han har gjort. Så har jeg et våben mere, hvis det bliver en burst mere. Ja, yeah. Så kan det godt være nødt til at skære den op til en hurtig SMG, så jeg kan bruge den som form for shotgun. Ikke lige drømmeloadout ud med bare det her. Nej, den er lort! Ja, den er bedre normalt SMG, men når man ikke har en shotgun... Ej, den er fint nok i lilla, faktisk. Fordi det der, man lige har 6 skud ekstra. Det gør altså en chat. Hvorimod, at når man har 20, det går nok ikke mange. Det er også mærkeligt, synes jeg, at den går, altså, både... Okay, du stod der, stop. Tak. At den både i grå og grøn og i blå har 20, og så går der op til 26 i lilla. Det kan godt stige sådan med rarityen, synes jeg. Det er fedt, at jeg begynder at lede. Hvis jeg nu får en pump, så vil det være træls, at jeg går ud og lede efter... Det bliver næsten mere fedt. Okay, så det bliver det her. Så skal jeg have en charge. Okay, fedt. Okay, super. Må jeg lige se, om jeg kan få noget Golden Jays hacks her. Det er løgn, at han fangede båd. Hvorfor? Why? Tror han er stukket af. Fint med mig. Perfekt med mig, faktisk.
fucking lever igen. Altså, det er jo et våben, men det er jo bare ikke lige det, jeg håber på. Ved du, jeg finder en fiskestang. Selvfølgelig. Se, det må være fedt, hvis jeg kunne tage den der med, hva'? Er du sød, lad mig sidde deroppe med en fucking... Stop. Der er nogen møtsikker. Nej, det har han selvfølgelig heller ikke. Ej, jeg har det der sød, det der. Den keder sig da. Hvor fedt at kunne få den skade, mand. Nu kommer ham maniacen der. Ej, det synes jeg, der er træls, det her. Han havde ikke nogen mødtrikker. Jeg er ikke glad. Prøv lige under af. Nej, hun er væk nu. Så skal hun væk igen da. Det er jo klart. Og så... Ja, selvfølgelig! Jeg havde det spillet nogle gange. Yes. Træerne. Ej, det er frustrerende. Skal jeg have den anden til 10 op, så får han lov til at komme væk og... Ej, det er frustrerende lige nu. Hvorfor jeg så får en lever hver gang? Hver gang! Så er det 3-2. Giv mig noget andet end en lever shotgun. Ej, jeg kan ikke passe, altså. Der er vi i Golden Sø igen. Fucking LS jeg fik, mand. Jeg kan ikke engang skyde den der! Gå væk! Okay, jeg snyder lige. Færdigt, jeg gider simpelthen igen. Så... Hex. Det magter jeg ikke lige. Oh my god. Er det en fucking joke, det her, mand? Nå, okay. Det altså det... Ja, nej. Det, jeg gider ikke smin. Glem det. Jeg må ikke... Jeg vil godt fiske efter skjold, selvfølgelig. Jeg må bare ikke tage 5 våben. Jeg har allerede en møtrik, men jeg skal stadig en mere, for jeg vil gerne have bullet bøsten om... Oh. Hvorfor kunne jeg ikke fange den før? Den vil jeg hellere have. Jeg fanger en pump nu. Okay. Ja, uanset selvfølgelig big pumps, det er klart. Jeg skulle have lavet en, må kun købe ting fra Characters Challenge. Men så er ikke så mange, må guld tilbage til, når den der e-scrap der kommer. Det er derfor, ja, jeg havde overvejet det. Okay, men ja, okay. Så vil jeg have en mødtrik til mig. Hvad? Det... Snakker vi aldrig nogensinde om det der. Never! En god dag, når man vil gå død til en AI. Det er f- fucking jævde, mand. Jeg skulle også blive lidt muggen, hvis han var sluppet væk, fordi jeg har en burst. Okay, fedt.
Åh, han er så godt loot ham her jo. Det synes jeg er irriterende. Der er en tilbage. Please, men, imens lige have en not. Ja, han er not. Okay, super. Super, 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 super. Mange tak. Hvordan er det? Okay. Der kommer switch. Yep. Okay, super. Ja, men hvorfor er det alle de bare kan de her timinger konstant? Det er virkelig frustrerende. Nu får han selvfølgelig først rejde, det er klart. Let's go! Åh, var det et fedt game. Nej, jeg er ligeglad. Fuck, han var en sweat ham der, og jeg er glad for, at jeg nakkede ham. Så kan du lære det, Fortnite, når det bare giver mig fucking lever action konstant. Og SMG'er. Og en fucking burst. Spillet hader mig. Men jeg hader også den. Sådan. Og det gik alligevel. Let's go. Ej, det er jeg godt tilfreds med. Oh, ja. Jeg var lige jeg var om efter sidste game, der var jeg var smart tiltet. Eller ikke sidst, men sådan for et par games siden, så jeg nødt til lige at stoppe. Hold en lille pause, lige tage det med ro. Så kommer jeg tilbage, og så er det første jeg får, det er en lever og en burst og en SMG igen. Og så bliver jeg bare næsten endnu mere tiltet. Men det gik. Lækkert. Ja. Hvis du kunne lide den video, og synes, jeg var rigtig god til Fortnite. Jeg havde meget gerne spændt den video like, så det stod pris på. Og så var jeg en rigtig god dag. Det var godt, den der brugt. Den ikke nakkede mig, det havde fandme været ikke. Nå. Hej.